Åh. Hej. Vi er jo samlet her i dag for at prøve den her skønne chili her, Carolina Reaper. Samme Bubber spiste. Men i dag er jo en meget speciel dag, fordi vi har jo besøg af Mads Charles fra Syddansk Universitet. Mads, du er jo... Jeg er ikke. Nej, jeg er ikke. Du er jo ikke til stærk mad. Nej. Jo, jeg kan godt spise en jalapeno, så... Ikke den her kaliber, tror jeg ikke. Nej. Den er jo lidt stærkere. Altså, vi er jo oppe på øverste hylde. Og vi kan jo vælge imellem den her, eller den her. Det er jo ikke det samme, det er bare egentlig... Jeg tror, jeg tager den her, fordi den kan sættes på. Det tager det. Jamen, er der noget, du vil sige, før vi forsvinder? Jeg tror bare gerne, jeg vil sige hallo. Hallo. Og så knips. Det er også fair nok. Det er det, skal sige. Vi skylder lige Dave, hvordan tager vi med det? Hvis du prøver Er det luften der? den er jo den der dejlige søde Det dufter af chili. søde chilifrugt. Så Det er lidt som rød peber. hold da op, hva'? Jeg siger jo op i snydt. Jeg tror, det var rød peber. Skal vi bare Skal vi gøre det? skål og Happy New Year? Ja. Tyk godt igennem, ellers får du nogle eksplosionslinjer. Okay. Lige tyk. Har I en bid, eller? Godt igennem, altså bare ind i munden, og så... Okay. Så lad os gøre det. Vi gør det. Den har jo en dejlig frugtsmag. Det er i hvert fald meget krølligt, meget stærkt. Ja. Det er okay. Kan du mærke den der sødme? Du kan du ikke, okay. Du har ikke slugt den allerede? Du har Jo. slugt den. Okay. Er du sindssyg? Det er jo noget med den bliver jo... Nej, ikke vand. Tog du vand? Du tog vand. Den bliver jo... Hvad med bøvs? Kun fordi du udligger det. Ej, det hjælper. Det er kroppens måde at sige tak på det. Fedt. Det smager godt. Den er rigtig god. Jeg har jo den der... Jeg har jo den der... Jeg har jo den... Hvis du lige bliver siddende. Jeg har jo den der... Ej, lad mig drikke vand. Er der gået 2 minutter nu? Ej, det er ikke engang gået. Okay, jeg skal have noget. Ja, okay, fuck det. Er du sindssyg? Hvor er min yoghurt? Hvor er min gurt, mand? Ej, er du sindssyg? Skal vi prøve at tage den her?
Det hjælper ikke. Så jeg bag noget nu? Ja. Hvad? Min mund. Hvad er det, du gør? Jeg tror, det vil sparkes i kuglerne. Det er det dummeste, du bliver gjort. Hvornår holder den op? Fuck mit liv. Det er det dummeste. Det er det dummeste. Min mund. Er det det værste, du har gjort? Nej, på bukserne også. Undskyld, mor. Godt! Det lyder som en, der skider i det. Ikke så slemt nu. Ah.